Hej alle sammen. Her er hilsen fra Japan. Det her er hvordan jeg bor. Det her er mit værelse. Det er lidt rodet lige nu, fordi der er noget legetøj, men det skulle gøre rent. Der er også noget legetøj her. Det er æsker, men her er der legetøj og bøger. Og hernede er der mere, ikke så meget herinde. Det meste af det ligger deroppe, og så er der noget her. Det der er en togplakat, som jeg har købt på et museum. Og det er vores egen plakat, som vi har lavet. Og nogle forskellige andre plakater. Det her er vaskemaskinen. Og det her, det er toilettet. Her er badekarret. Og toilettet. Og håndvasken, og sæben, og tandbørster, og toiletrulle, og miniskraldespand. Og døren, og et håndklæde. Her er kontakten. De ser sådan her ud. Det her er dagligstuen og køkken. Her er køleskabet med en hel masse magneter på. Og sæder. Her er der køkkenet og spisestue og dagligstue her. Her er der en dansk kalender, vi fik i gave på farvelfesten. Og her er tasker og vandforsyninger på grund af strømrationering. Har vi masser af vand klar. Og så er der min mor og fars soveværelse. En stol og en papirkurv og senge og skabe og sådan noget. Og det her, det er balkonen. Nu er vi inde i dagligstuen igen. Det her er nogle ting, som vi har fået. Der er han kom kølig og fandt i nærheden af noget vand. Det her er kaniner, fordi det er kaninens år. Og en tiger, som min mor har så købt. Og den 1. marts er noget, der hedder pigernes dag, og der stiller man sådan nogle dukker af kejseren og kejserinden op. Det her er noget slik, som er fundet som mennesker og blomster. De der smager ikke så godt, men den der tror jeg smager godt. Og det her er mere kaniner, flere bøger, voksenbøger, og en hel masse duftelig vand i Tivoli. Og sådan en automat, man skal skubbe med mønter. Det her, det er hvordan vi går ned ved skraldet. Her er min far, og han er på vej ned ved skraldet. Vi bor oppe på anden sal. Rimelig god udsigt, når det altså ikke er gråvejr. Det der er huset, hvor der er skrald. Der er net for, fordi der er nogle fugle, der ikke må komme ind. Do not keep opening the door. Vær venlig ikke at åbne. Og vær venlig ikke at holde døren åben. Vi går meget op i affaldssortering her. Nu skal vi se. Denne der hører nok til der. Det her er ikke filter for. Den må vi hellere aflevere til Alice. Denne her, den skal vi stille ned i. Nej, fra vi her. Jeg tror, jeg skal til der. Så kunne du dåser. Og der vil dåser. Så der er mange ting. Der er dåser, plastikting, større plastikting, glasflasker, papirbakker, eller plastikbakker og sådan noget der. Og her er der papting og alle mulige brandbare ting. Det der, det er også vores, som vi gik ned med tidligere. Nu skal vi op på kontoret med den der. Og vi skal huske at lukke døren efter os.